Benny, hvor meget får jeg for at kaste den her sten? 100 kroner, hvis du rammer kontoret. Det er en aftale. Wow, godt kast. Tak. Gunnar! Nå, Gunnar, det var ikke så smart gjort. Skal jeg fylde op på kontoret? Nej, jeg har jo ligesom været op mange gange. Nå, okay. Så lille ven, nu skal du smage på mit bælte. Kom ind, Gunnar. Ej, skidesur, inspektør Lars. Du skal fandme ikke tale sådan til mig. Nå, okay, hvad skulle jeg egentlig have? Ja, du skulle jo sjovt nok have, fordi du har smadret roden. Ja, var det ikke mega godt ramt? Jeg kastede helt ned fra skolegården af. Vil du høre, hvad der også er godt? Ja, hvad er det? Det er, at du skal betale 8.523,4 kroner. For hvad? Roden, din idiot. Hold dog kæft. Alle folk kan lave fejl. Du er med bortvist på skolen. Nice, mand. Slut med lektier.